Hej, jeg hedder Christoffer. Vi har et helt nyt koncept, vi gerne vil have igennem. Det er 500 nye boliger, kollegieboliger i Nordhavn Station. Der går en tunnel fra Nordhavn Station over til kollegiet, som ligger helt med udsigt ud over vandet, og har en perfekt udsigt over hele København. Det vil være glaspanorama hele vejen rundt, med en god udsigt, og lyset kommer ind hele tiden. Der vil være fokus på miljø, ved selve opførelsen, men også under selve det at leve der. Der vil være god isolering, så varmen ikke bare slipper ud. Det ligger tæt på København. Det er et helt nyt koncept, fordi at der er ikke bare kollegierne, der er også supermarked, fitnesscenter, biblioteker og caféer, så man ikke mangler noget der, hvor man bor. Slipper man for at tage ind til byen eller nærliggende områder for at købe ind. Så det eneste, man bare skal, det er faktisk bare at tage til sit uddannelsessted og tilbage igen.